Ja. Er vi igennem? Er vi igennem? Hvad siger du, Poul Erik? Er du klar? Tusind tak. Tak for det. Ja, vi kører. Og jeg vil godt sige tak. Ja, igen tak til dig, Poul Erik Gammelsen, for lige at, eller Poul Erik, som det bare er i dag. Tak for, at vi lige får lov til at stjæle 5 minutter for dig. Det er simpelthen fordi, at i dag sætter vi et tema på den svenske storhelligdag, som er midsommeraften i Sverige, og forklare lidt om, hvad midsommeraften går ud på, og hvorfor den er så stor i Sverige. Midsommeraften fejrer man i Sverige fredagen mellem den 19. og den 25. juni. Det er altid en fredag. Det er en fejring af sommerens komme, og har ikke, så mange danskere tror, noget som helst at gøre med den danske fejring af Sankt Hans, som jo i øvrigt også flytter sig fra år til år, og kan jo også ligge på en utrolig kedelig mandag eller onsdag. Det gør man ikke i Sverige. Der fejrer man simpelthen sommerens komme på en dejlig fredag. Så kan man jo spørge sig selv, og Poul Erik, det ved jeg også godt, at du er rigtig, rigtig interesseret i at høre, hvordan fejrer man så midsommer i Sverige. Det gør man således, at jeg bliver forfulgt af en svensk hund, kan jeg se. Man starter som regel til frokost med familie og venner. Det er kl. 12. Der samles man og spiser enten det svenske festmåltid, kaldet en smørgårdstårta, som er en lavkagebund, flere lavkagebunde lagt sammen med enten fisk og eller roast beef og eller rejer og fyret ind i en god gang mayonnaise. Det har ikke meget med mad at gøre, det har heller ikke noget med lavkage at gøre, men det er det svenske køkken til midsommer. Man kan også bare blive inviteret til en gang lune retter. Så drikker man dertil en masse snaps, noget øl og sagersnaps, fordi at rigtig mange mennesker tror jo, at svenskerne drikker jo ikke. Det er en stor fejl. Svenskerne drikker faktisk rigtig meget, men fordi at salget af spiritus foregår via det statsejede Systembolaget, tror man, at man kontrollerer befolkningens alkoholvaner ved ikke at servere det på hverken, eller at man kan købe det på hverken tankstationer eller i supermarkeder eller andre steder, så tror man ved, at det er statskontrolleret, at så er man også medvirkende til, at befolkningen ikke drikker for meget. Det er ikke sandt. Der bliver drukket, særligt i dag, rigtig meget snaps og rigtig meget øl og rigtig meget vin. Men man gør det fra den svenske stats side, at man på dagen i dag simpelthen har lukket Systembolaget for... så er der ikke nogen, der kan købe noget sprut. Og det købte de jo så bare i går. Men nok om det. Efter frokosten, så går alle hjem og lægger sig. Sover lige en lille brændert ud, eller spiser lidt for meget mad. Og så når klokken den er 6:30 om aftenen, så mødes man igen rundt omkring i det ganske land med familie og venner til, hold nu fast, en smørgårdstårta eller en platte baseret på svensk tradition, som absolut ikke har nogen traditioner. Det er alt fra ærter, melon, rødt kød, sild, en halv banan og noget kold sovs. Det er ikke rigtigt til at vide. Og der kommer så mere snaps, og der kommer mere øl. Der kommer rigtig mange festsange. Der er live musik. Og alt imens det her det foregår, der er Sverige fuldstændig lagt øde hen. Lyt herude på denne skovvej. Der er den hund igen. Der er ingen ude og køre nogen steder. De svenske motorveje ligger øde hen. Landeveje ligger øde hen. Alt er øde. Alt er lukket. Alt er i øvrigt også lukket i morgen. Der er fuldstændig mennesketomt i Sverige. Det var lidt om midsommer. Jeg glæder mig selv til om et par timer, så går det løs igen. Ellers tror jeg faktisk, at folk ligger og sover alle vegne. Gør sig friske, gør sig klar.
Men tak til dig, Poul Erik, for lige at stjæle et par minutter. Og det var alt herfra. Det var Lotte Hesselberg Hansen, Bregskilde, Sverige.